Vi har bager 1, hvor en skål koster 7 kroner. Og så har vi bager 2, hvor en skål koster 5 kroner. Men man skal også lige betale for en busbillet, som koster 10 kroner. Så ligningen for den første bager er f af x er lige med 7x. Og for den anden bager er det g af x er lige med 5x plus 10. Og så kan vi sætte punkterne ind. Som så er bager 1. Og så for bager 2. Og så kan man se, at den skal her, og det siger ikke ved 5, så man skal købe, hvis man vil have mere end 5 scones, så skal man gå i bager 2, og hvis man vil have mindre end 5 scones, så skal man gå i bager 1.